Kom så med den tandpasta, det er kraftigt med min dag. Det er ikke så fjerde. Jeg vil ikke altid tjene min tandpasta. Hold så op for helvede. Jeg har kraftigt med stjålet min tandpasta, den bøsse med jer. Jeg har rådt din brugte spærmede tandpasta. Gå hjem og slik din fars pæk. Så er det godt. Kom nu. Skal vi i bad? Nej, skal. Om gider du ikke lige at smutte ned og slå lyset ved badeværelset nede på gymnastiksalen? Jo, det skal nok. Jeg skal bare lige børste tænder først, ikke? Det er godt. Hvad er det, du læser i? Det forsøgte forår af Hans Jaffi. Du virker lidt trist, Aske. Er der noget, du er ked af? Jeg får alle bare en gang imellem. Når jeg længes for meget hjem til min mor og min far. Så har jeg lyst til at komme hjem og snakke lidt med dem. Høre, hvordan de har det og sådan noget. Nu er det snart sommerferie. Skal du på sommerferie med dine forældre? Ja. Vi skal til Bornholm på teletur. Det lyder spændende. Jeg ved godt, det er dumt, det man drejer. Men det hjælper sådan, når jeg længe så meget. Så, Aske. Det går nok. Vi skal nok klare det. Vi? Du kan sgu da sagtens. Du kan jo bare tage hjem til din familie, hver gang du ikke har vagt. Mens vi andre, vi må blive her og aldrig have noget privatliv. Vi spiller evig og altid en rolle. Vi slukker lige lysene i går, ikke? Skulle da ikke et rusmiddel? Jo, det er faktisk, men det er der nok ikke ret mange, der tænker over det daglige. Men kaffe indeholder noget, der hedder koffein. Og koffein, det er et stimulerende stof. Hvis vi for eksempel antog, at du drak, hvad skal vi sige, 70-100 kopper kaffe i et stræk, så ville du sandsynligvis dø af det. Ja, hvad siger du, Bo? Så derfor føler jeg mig så mærkeligt svedig, og sådan, når jeg drikker for meget kaffe. Ja, der er flere, der har det på den måde, som du siger, netop over for kaffe. Godt. Hvis vi nu tager hash og skiller det fra de andre stoffer, som vi lige har snakket om, kan man så blive afhængig af hash på samme måde, som vi lige har snakket om, at man kan blive afhængig af alkohol? Nej, spiritus er langt farligere end hash. Er der nogen, der har en anden mening? Fysisk bliver man vist ikke afhængig af det. Men jeg mener, jeg har læst, at man psykisk bliver afhængig af det, ligesom med cigaretter. Sikke noget pis, du siger. Man kan da ikke blive afhængig af det på samme måde som med opium. Jeg synes lige, I skal høre noget af et bånd, som jeg har taget fra radioen. Der var nemlig i sidste uge et interview med en 14-årig dreng fra København. Og det er meget apropos det, lige at sidde og snakke om. Ej, jeg skal bruge dem til mad og sådan noget, ikke? Ja. Men der bor jeg jo kollektivt dernede. Så ja. Jeg bruger dem også. Jeg bruger en 50'er til mad, ikke?